Gwen Priske, test mod OB, det slutter 3-0. Er du glad for de svar, du fik i dag? Jeg er glad for at se drengene på banen igen. Det har sgu været lang tid, at vi har skulle vente på at se dem levere herude. Så det, jeg glæder mig til, at det var fedt at se. Jeg synes, der var rigtig mange gode præstationer. De 21, som var i spil, gjorde det rigtig, rigtig godt. Og kom med den præstation, som vi selvfølgelig håbede på. Mest af alt er jeg tilfreds med den intensitet, vi prøvede at få bragt i kampen og i spillet. Nogle gode mål også. Så det har været en super eftermiddag heroppe i Aalborg. Og du får set rigtig mange spillere i aktion. Det er vel på den gode side af 20, der kommer ind og spiller. Nu har I haft rigtig lang tid på træningsbanen. Får I endelig lov til at spille inden den her Horsens kamp. Er I så også som trænerstab blevet klogere på, hvad det er for nogle sidste ting, der lige skal arbejdes med, inden det går løs på mandag? Ja, det tror jeg bestemt. Vi har selvfølgelig savnet nogle billeder af, hvor vi står henne sådan mod rigtige modstandere igen. Vi synes selv, vi er kommet godt igennem perioden. Stor kredit til drengene, den måde, de har trænet på i de 8-9 uger, hvor vi egentlig var væk fra hinanden. Og så de sidste 10-12 dage, hvor vi har trænet sammen som hold, synes jeg, der er blevet gået godt til stålet og har været en god ærgerrighed i forhold til at komme tilbage på det niveau, som vi slap. Og det er det, der handler om. Det er det niveau, vi skal jagte igen, og vi skal være sultne. Så, og det synes jeg, det er bevist ude i dag også. Så det er en fortrøstningsfuld cheftræner, der trods alt gik på den her coronapause med lutter sejr i 2020. Ingen mål lukket ind. Nu har du en kamp i hvert fald som fundament at vurdere udefra, men er vi der, hvor vi skal være, når det gælder Superligaen igen? Ja, det må tiden jo vise, men jeg synes jo, jeg har været fortrøstningsfuld hele vejen igennem. Jeg har kunnet se de her drenge stort set hver dag, og den måde, de har grebet an på, har været helt afstanding. Og så er det klart, så er det jo altid i tvivl om, hvordan ser det ud, når vi rammer et rigtigt stadion som det her, og en rigtig modstander, hvor står vi så henad. De nye betingelser, som der er i forhold til, at vi har stået hernede under tribunen og klædt om, eller ikke klædt om, men har haft vores omklædningsrum der, hvis vi kan kalde det. Nogen kom i bil, nogen kom i bus, så jeg synes, de har tilpasset sig helt, helt fantastisk, og jeg synes, vi er stolt over, at vi går ud og leverer det i dag, og så handler det om at få bygget videre på det, så vi står klar til Horsens næste mandag.